Fortæl mig, hvad de kan, mand! Det der. Oh my god, hvad kan de? Prøv sammen, de prøver! De prøver, de prøver, de prøver! Men de kan ikke en skid. Det kommer til at gøre nas, når de får de her backshots. Daddy, chill. Ladies and gentlemen, jeg håber, I vil like videoen, og husk at bruge min supporter, Critical Johnny G, i item shoppen og nyd videoen. Come on! First the game, det skal være godt. Vi har brug for en hurtig start, hvor vi bare blæser. Okay, got him. Jeg ved ikke, om du overså det, men du fik våbnet, buddy. Hvordan kunne jeg skyde? Jeg var bag ved ham! Hvad? Det starter rigtig. Nej. What? -7%? Guys, jeg vil jo ikke være en lille bitte crybaby, men hvordan en... Altså, hvad? What in the buck fest er det her? Jeg var bag ved ham. Jeg hoppede over ham. Bag ved ham. Han sigtede lige fremad. Og så to-poppede han mig bare med en shot. Jamen, det er klart. Så land du der. Altså, det var da utroligt. Kan jeg ikke få lov? Og bare lige... Jesus, hvis jeg er en -7% der igen, så går jeg ned. Og det var ned. Okay, han løber derop. Jeg kan i hvert fald lige noget loot her. Ja, kom bare. En sniper der. Hallo? Det er ikke helt dumt der. Hvor fanden løber han hen? Jeg kunne ellers godt lige have pillet ham på afstand med den sniper der. Når først han kommer tæt på, så er det GG. Ah, okay. Så kommer shotgun. Så er det faktisk ikke helt GG. Kom bare! Okay, han er bange ham der. Det giver mening. Hvad hvis jeg bare går op? For det, så kan jeg vel launchpad efter ham. Hvor fanden blev han af? Han kunne selvfølgelig være over alle bjerge nu, men jeg kan godt se ham. Hvor fanden er du? Jeg skød ham her. Han hoppede ud over her. Vi er ikke enige om det. Han hoppede ud over her. Her et eller andet sted. Ej, prøv at vende. Hvad? What the fuck? Det kan du bare ikke mene. Det kan du fandme ikke mene. Ej, det kan du ikke... Fortnite. Det kan du ikke mene, dit lortespil. Hvad fanden? Så kan han bare sidde deroppe og gøre den alder af. I for evigt. Hvad skal der for det? Oh my god! Hvis jeg havde tabt til dig, jeg sværger, hvis jeg havde tabt til dig, det ville jeg ikke kunne... Jeg havde ikke overlevet. Jeg simpelthen ikke overlevet. Altså, det havde jeg kraftedeme ikke. Oh my god, man. Din psykopat. Hvad for kæft, man. The survival skills. Så han var hoppet ned i træet for at overleve. Wow, jeg vidste han ikke kunne være kommet væk. Det kunne ikke passe. Okay, jeg er godt nok en slidt camper lige nu. Hold da ferie, jeg er slidt. Men vi fik et kill. Det var lækkert. Tidlig kill her. Okay, lad os se her. Der er godt og grundigt lootet igennem her. Vi er presset. Lad os lige lade den her. Og så håber vi ikke dør som det første. Minis. Okay. Det kan noget. Vi får lige minis her. Det hjælper altså godt på det. Yes. Lad os lige få orden på det her. Yes. Lad os keep den der mini, og så lige håbe på det bedste her. Udmærket. Vi har en grappler. Det er sgu god stil. Det er rigtig god stil. Lad os prøve at se, hvad vi kan drive det her spil til. Vi er inden for top 50. Vi har fået et kill. Det er sgu ikke helt dumt. Der er folk, der giver den gas herover. Lad os bare prøve sådan langsomt at engage. Det kan også være en, der bare prøver at få mythic-våbnet af bossen. Det kan også sagtens være. Alright. Lad os prøve at move in, se om vi kan se et eller andet her. Vi skal bare ikke være for aggressiv, vi skal ikke hoppe ind i hovedet. Man kunne godt vælge den frække og så vente på ham. Må det ikke, han kommer lidt slidt ud her, hvis jeg laver det play her. Han kommer her, vi prøver at se, om vi kan overraske ham. Jeg ved ikke, løb han lige under mig? Hvad fanden skete der? Hvordan kom han under mig? Han løber herop nu. The what? Hvordan fanden gjorde han det? Okay, spændende sag, han er simpelthen under mig. Og slår sig heroppe på bjerget nu. Jeg ved ikke, hvordan det lige kunne lade sig gøre, men det gør han. Det er fandme vanvittigt, det her. Ja, kom bare.
Åh, oh, det er så dumt, jeg skifter til shotgun for tidligt. Okay, okay, men vi får nogle kills. Placerer 31, fint nok, fint nok. Vi har det elendigt sigte der, men vi skal også lige i gang. Vi skal lige i gang, det er fint nok. Jeg kan lide det, jeg kan lide det. Jeg kan lide det, det er fint nok. Vi skal lige i gang her, fint nok. 31. Vi får også nogle limbs med i posen her. Og ja, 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 ja. Ja, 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 ja. 15, ja tak. Kom nu, skal godt game. Et flækket game. Tidlig kill, tidlig kill. Hurtige lem, hurtige lem, kom. Lock in, Johnny boy. Locked and loaded. Jeg flyver bare dybt her, jeg flyver dybt her. Ja, kom bare. Jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Jeg har ingen op her. Ah! Jeg skulle lade på det sidste skud. 43 HP tilbage. Jeg skulle lade på det sidste skud til ham. Ah, et skud mere, så havde jeg haft ham. Men jeg skulle lade. Og så op ad bakke, når man lige fighter med en lige inden. Spørgsmålet er, om vi får ja, 2 minus. Vi får næsten ingen minus her. Okay. Kom nu! Altså minus 2% game. Det er jo ikke derfor, jeg er kommet. Jeg kommer for at vinde, og du kender det ikke. Fordi du fatter ikke, hvor flækkefest jeg er, når først der kommer i omdrejninger her i Diamond. Men jeg kan godt mærke, at folk er begyndt at rent faktisk have en puls og nogle hjerneceller, og det gør det sværere for mig. Der er en, der løber herinde. Og det var en NPC. Okay. Så har vi kun den blå tilbage. Kom så. Ja, yeah, okay, der var nogle shields, der var nogle shields. Okay, og der var en sniper. Fint nok, fint nok. Jeg skal have den ene lem, for at spillet ikke straffer mig for meget. Med rating, jeg skal have den ene lem. Men det er også simpelthen svært, fordi folk er sgu... De begyndte at vise, at de har en jern og alt muligt, og... Okay, er der simpelthen en, der er blevet poppet der på toppen? Hvad gør jeg her? Er det ikke noget med hende, der NPC'en, hun taber et eller andet scene? Første gang, man... Wow. Det er bare løgn. Hvordan kan jeg ikke fuck? Kom nu. This is the one. This is the one, ladies and gentlemen. Vi kan ikke blive ved med at have de her suitespil der, mand. Det er sådan nogle, altså, nogle slappe dealerspil der. Det dur simpelthen ikke. Det kan vi blive ved med at rulle rundt med. Altså, det sker noget her. Er det ikke noget med, hvis man snakker med den her NPC her, så får man et eller andet først, kan man snakke med den? Jo. Og man kan købe en... okay, okay. Den tager jeg da lige med her. Den tager jeg lige med. Jeg kan lide det, jeg kan lide det, jeg kan lide det. Okay, fint nok start her, fint nok start her. Så skal vi bare lige i gang. Så sygt, hun flækkede mig med sådan en auto-lock-on pistol, som bare gjorde virkelig ondt i skærmen af mig. Respekt. Jeg havde meget lidt HP tilbage. Og der var de der nades, hun brugte til at hoppe væk. Hvor efter, altså, hun var one-shot. 14 HP, mand. Hvad fanden sker der? Det var kraftedme en tragedie, jeg tabte der, den fight der. Kraftedme, jeg skulle have haft den fight. Alright. Lige være opmærksom på, om vi kan høre nogen, der har tænkt sig at droppe ind og udfordre. Fordi så skal vi selvfølgelig flække, hvis de kommer svævende her. Ingen shield eller noget som helst indtil videre. Der ligger noget kisteværk herinde. Lad os prøve at kigge på det. Kisteværk. Big! Minis. Also fine. Okay, og så kan vi købe det sidste shield, hvis vi vil, i automaten. Og så er vi faktisk rigtig godt rullende for den medkit med her. Okay, det kunne godt blive solidt game det her. Som jeg ser det, så kunne det faktisk godt gå hen og blive lidt et solidt omgang Fortnite-spil det her. Altså, ja tak. Big. Minis. Okay, den er lidt tof, den er lidt tof. Hvad tager vi med her? Jeg tænker, vi bare ruller det her. Det er fint nok, det er fint nok. Det er... Ah, sniperen. Whatever, den smider vi. Så får vi lige minis med, for så kan vi have en del af dem. Yeah! Godt spil, godt spil, godt spil. God start her. Går vi bare straight lavish her, eller hvad er vi ude i? Altså, vi skal have det kill der. Vi skal have den der LM, som er undsluppet mig indtil videre. Det skal vi altså have. We need that LM, så ikke spillet straffer mig for voldsomt med rating. Der bliver skudt herovre. Vil lavish. Spørgsmålet er, om det er... hold da op. Ja. Jamen, klart. Ja, klart. Ja. Jeg tror lige, det er hegn her. Det er hegn her. Det kan jeg godt lige sutte den, fordi jeg holdt op. Let's go. Kom så. Vi har mulighed for kill herovre. Der bliver i hvert fald skudt
Der bliver sgu rigtig meget herover. Vi skal over blande os. Vi skal over blande os. Bossen er ved at være nede her. Wow. Jesus, mand. Han havde jo nok... Jeg troede, at han var slidt. Det var i hvert fald håbet, at han var slidt. Det var han så ikke. En kugle tilbage. I magasinet. Jeg troede, han var slidt, mand. Jeg ryster lidt røv på ham. Bare fordi jeg kan. Okay, han har ikke set mig, ham der. Bossen er oppe efter ham. Wow. Sygt pis alligevel. Den NPC der er der. Ej, det var lidt noget lort der. Jeg får slettet nogle boys her, men okay. Wow. Okay, okay. Kom frisk. Kom frisk. Okay, jeg skal lige have styr på, hvad der sker her. Der kommer også footsteps her. Wow. Presset omgang. Presset omgang. Okay, jeg bliver bounty tracket her. Fair nok. Der går nok gang i den i dag, hva? Rigtig meget gang i den. Det er løgn. Færdig. Dig kan jeg håndtere, dig kan jeg håndtere. Hvad fanden smider jeg her? Når der er to bigs. Altså der er virkelig, okay. Det er jo ret sindssygt det her. Der er to bigs der, så ja, der er en big mere. Hvis jeg vil have den med. Okay. Nej! Godt chaset med hammerpumpen. Okay. Åh, jeg var stresset til sidst. Spillet virkelig lort. Okay, virkelig en elendig fight. Men der var også en, ham den anden, jeg skød efter, skød også efter mig. Ham der, ja! Ham der så kommer og hopper der, som en coward, en kujon, mand. Men fint nok, vi får virkelig lavet noget skade der, og vi får 100% tilbage. Udmærket game. Det her, det er vist sådan en alt eller intet situation. Risk it for the biscuit, go big or go home. You only get one shot, the nut, miss your chance to blowjob, fordi det her, det er en pressituation. Jeg tænker faktisk ikke, at jeg lander ud på kortsen og gør det. Jeg tænker faktisk bare, at jeg tager et hus, fordi at hold da op, der er mange her. Double nade. Det er ikke lige det fedeste pull, men vi får det. Okay, vi får det. Jeg er ikke meget for at gå ind på banen her. For så er man også bare exposed. Shield. Okay. Frenzy. Holder mig lidt i yderkanten her. Der er virkelig mange her. I hvert fald tre. Jeg gætter på en 4-5 stykker. Der bliver skudt herude. Nå, det er ved den der station. Ja, okay. Tænker, vi springer over.
Lækkert. Lækkert, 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 lækkert. Fuldstændig outplayed ham der. Poor guy. Wow, og en fuld gist juice. Var det ikke hans gist juice? Han bare ikke har fået brugt, eller? Fedt, så vi fik vores kill. Vi har fået fuld skjold af ham. Tak. Og så har vi fået en sniper. Det kan da ikke være meget bedre. Tak for det. Kommer ind mere her. Tænker jeg gerne lige vil have bare en lille smule ud af vores sniper. Ja, det er perfekt, han skyder efter os. Perfekt. Det var sygt, det der. Jeg er ligeglad, hvem I er. Det var sygt, det der. Jeg har stadigvæk 100 skjold her. Han tager shields. Men det er bare ikke nok. Det er bare ikke nok. Det er bare ikke nok, mand. Kæft, hvor var det lækkert spillet, det der. Jeg kalder den endda. Jeg er sådan lidt... ved I hvad? Jeg vil gerne lige have, at vi udnytter vores sniper, så jeg bouncer lige væk. Så jeg bouncer lige væk, så vi kan udnytte sniper-rangen. Og hvad gør jeg? Så vender jeg mig om og sætter ham på plads. Tvinger ham ind igen i huset. Bum. GG. Fornøjelse. Men jeg er stadigvæk lidt... Wow. Okay, okay. Hvorfor er han så vild, ham der? Jeg synes, at jeg er på... Jeg ved ikke, hvor lang afstand. Hvorfor er han så vild? Jeg kan ingenting gøre her. Ingenting. Har I set min HP? Jamen, jeg kan... Væk. Fuck, man! Han rammer der bare skaller ham. Altså, jeg fløj igennem landskabet med en grappler. Han er bare sådan... Brrr. Au, for helvede, min røv. Well played. Well played. Spørgsmålet er, om vi overhovedet får minus for det her. Nope, vi får alligevel 3, fordi vi lige flækker et par boys heroppe i Diamond. Lækkert. Det er lidt hårdt at komme op igennem Diamond, synes jeg. Men vi gør det så godt vi kan. Vi får nogle kills, vi holder det action packed. We be popping off, man. Det er også Diamond-spillere, altså. Det er jo ikke gud at være, man. Det er folk, der rent faktisk har prøvet at spille før. Jeg synes faktisk, vi gør et hederligt forsøg her. Vi har haft nogle lidt off-games, men vi har også haft noget, vi godt kan være stolte af her. 100%. Hvad siger du? Du siger medkit. Og så kan man købe en gist juice af dig. Jeg tænker faktisk, det er fint nok. Altså, it's time to get a little jizzy. Okay, så jeg lige har lader ham jizz lidt. Og lægger der. Yum. Fedt nok, fordi vi får mini, så vi får ikke engang bruge vores jizzy juice. Udmærket start. Vi skal nok lige have et våben med. Og så kører vi derudad. Og jeg er jo egentlig også de her slurp-tønder her. Dem kunne vi også have valgt udnytte. Men whatever. Whatever. Alright, alright, alright. Er der noget, vi sådan skal have med her? En shotgun ville jo... Hold da. Okay, okay, okay. En shotgun ville jo være... Altså dødlækkert. Jeg vil simpelthen ikke sige noget som helst ondt om det at spille nogensinde igen, hvis jeg får en shotgun. I hvert fald ikke indtil jeg dør. Men lidt fæsen det, der sker her. Det er ikke lige det bedste. Hvor er vi på vej hen her? Lad os gå Rizzy her. Getting Rizzy with it. Vi går ned til Rizzy Rivera for at lave lidt Jizzy. Jizzy bubben. Time to get busy with the Jizzy. Kom bare. Boy, hvad er det I vil? Har I problem? Jeg er problemet. Okay. Det er sådan vi ruller ham omkring. Jeg er problemet. By the way, skud ud til grappleren. Jeg har fandme haft mange grappler i det her spil. Det vil jeg bare lige se. Så vi har en, der løber under mig her. Ja, løber sådan lige under mig her. Frækkes her. Vi har ikke en shotgun. Jeg troede, han løb under mig. Jeg har nu mistet ham. Jeg kan ikke lide det. Det er close quarters combat. Jeg skal ned og finde ham og alt muligt. Og jeg har ikke en shotgun. It's not a good look. Så lad os lige trille lidt videre. It's just not a good look, ladies and gentlemen. Jeg har ikke en shotgun. Skal jeg så rette rundt i de der små rum og finde ham? I think not. Lad os prøve så vi kan få en lidt mere sådan mid-range, open fight her. Fordi at det er det, vi ligesom har ammo til. Der er simpelthen ikke nogen her. Dope. Jeg kan i hvert fald se, der var en keys her.
Lad os se, om vi kan... okay. Lad os køre videre op. Tag kisten herop og launchpadden. Hyggeligt. Måske se, om vi kan finde det der første kill, vi leder efter stadigvæk. Hold da. Der var den jo sådan set. Så lad os tage den med. Og der er lootet her, og så er der sprunget videre. Alright. Kan vi se nogle bad boys, der bliver skudt hernede nu? Jamen, lad os bare undersøge. Det var hernede, vi lige kom fra. Men vi har en shotgun nu til at chase lidt, hvis der skulle være brug for det. Og ellers så vi bare prøve at spray. Der går en lige der i hvert fald. Lige under hernede. Vi kunne også bare flyve videre og prøve at flække lidt droner eller et eller andet. Loot lidt. Hvad mindre der er blevet lootet herovre. Det er der så. Der er i hvert fald åbent derinde. Vi er jo ikke travlt overhovedet. Det er godt ramt. Just kidding. Det var lort ramt. Okay. Hvad gør vi her? Har vi bare, skal vi bare stand our ground her, eller hvad gør vi? Medkit mere. Hold da ferie. Okay, big dog. Easy. Der kom det. Der kom vores kill. Vores LM. Too easy. Hold dig nu bare væk, man. Hold dig nu bare væk. Du har ikke lyst til det her. Du har ikke lyst til at tage den fight her. I'm just saying. You don't wanna embarrass yourself, man. Er det ikke lækkert? Vi er ikke forkælet her, eller hvad? Må se de våben hernede, man. Men det var som om, jeg var pisse ligeglad. Det var som om, han bare kunne rende mig med hans våben. Alright. Lad os tage bilen væk. Tænker jeg, at udmærket play. Kører lidt ind mod cirklen. Er det ikke det, vi gør? Kører lidt ind af. Top 36 her. Fået et LM. Fint. Fint. Har full shield. Der er møllen, vi startede ved. Vi er ikke kommet så langt. Vi kan køre op til launchpadden igen, så vi kan få et overblik. Så vi kan dykke ned i hovedet derinde. Eller third party nogen, det vil være endnu bedre. Jeg synes godt nok ikke, jeg har fået et eneste nemt kill i dag. Det siger også lidt om, at man er ved at climb the ranks. Jeg har ikke fået et eneste kill, hvor det bare var sådan, at jeg lige skulle trykke en gang, og så døde han. Og så der er spawnet NPC'er her, eller hvad? Men ideen er den samme. Nu har vi parkeret to biler heroppe. Eller den der, den skal vist til at rulle ud over, eller hvad? Kommer de efter mig? Det gør de simpelthen. Okay, fair nok. Lad os komme lidt ind af. A little ind af. Kun en lille smule. Vi holder os stadigvæk her ved kanterne. Tør vi at dykke ned i det helvede der? Der bliver skudt bag ved os. Herover bliver der skudt. Der er gang i den lidt forskellige steder. Vi har en grappler til at komme ud af knib. Okay. Lad os tage den der ER med. Det kan jeg egentlig godt lide. Alright. Jeg er ikke helt klar over, hvor det er, vi er på vej hen ad. Men lad os lige få lidt højde på. Okay, så lige stoppe op og trække vejret her. Kunne der være nogen her? Selvfølgelig går der det. Alright. Kan vi se nogen? Nej. Jo. Nej. Der er en masse loot herhenne. Der er en stor graveyard herhenne. Kunne man godt tjekke. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor. Fordi jeg har rigtig god loot. Jeg har ikke rigtig brug for bedre loot, så jeg ved ikke, om det er ekstremt dumt.
Ja, det er bare sådan en vest ting, der ligger der. Yes, og nu er vi ude midt i ingenting. Jeg kan ikke lide det. Åh, vi løber ind i en medallion player nu. Som er mythic våben og gør godt med. Kommer herover. Har en sniper. Der er dog ikke noget sådan en sniper scope på. Herover et sted. Og han kommer derop. Okay. Jamen lad os bare lige komme lidt ind af, komme lidt op af. Chill lidt, se hvad vi kan finde ud af her. Jeg vil egentlig gerne lige cut ham der spilleren af, hvis han har tænkt sig at tage noget high ground på mig. Hvor var det vi så ham, var der oppe på klippen derop? Er han løbet ned af? But why? Hvad fanden sker der? Der bliver skudt. Meget endda. Der bliver skudt rigtig meget. Jeg står ud midt i ingenting. Kunne han have skudt ind ved NPC'erne, eller er der nogen NPC'er herinde? Jeg går på den. Så må det briste eller bære. Wow. Umiddelbart kan jeg faktisk ikke finde dem. Wow. Okay, nøjeren. Psykonøjeren. For der må jo være nogen her. Jeg står oven i ham. Jeg står bogstaveligt talt oven i ham, der med medaljenspilleren. Jeg kan ikke lide det. I don't like it. Hvor fanden er han? Ej, det er nøjeren det her. Jeg føler den ikke. Jeg føler den virkelig ikke. Der var en derovre. Jeg vil nu så lige... Jeg føler den ikke. Jeg føler den godt nok ikke. Slap han forbi mig på en eller anden måde? Jeg kunne slet ikke lige... Jeg så der en, der hoppede rundt derovre. Jeg skulle igen her. Det passer meget med... Med Darien-spillerens position, måske. Okay. Stille og roligt. Så der er to Darien-players her. Som godt kunne se ud som om de vil pøle lidt med hinanden. Skudt herover. Skal vi sætte os op på taget? Det er også en af de farligste tag i hele spillet, det der. Ved fencing. Der sker bare altid meget. Jeg har kun én LM. Det kunne være fint nok at få en mere. Er der glare? Der er ikke glare på det her scope, vel, når det ikke er sniperscope. Så han kan ikke så nemt se mig. Hvad fanden sker der derovre? Jeg hader det. Jeg hader lyden. Ja, han har set mig. Han er dog glare over mod mig. Ja. Er han bag ved mig? Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Og han sigter for mig? Ja. Ja. Og jeg er ikke meget for det. For jeg havde simpelthen sådan på fornemmelsen, at der var en bag ved mig også. Så vi rotater i hvert fald lige her. Okay, så vi har to medallion-spillere her. Jeg gad godt, at de engagerer med hinanden, i stedet for at stå og skubbe mod mig konstant. Det kan godt være, det er et drømmescenarie, men jeg gad jo godt, at de begyndte sådan at filtre sig lidt ind i hinanden, de to her. Så ham den anden, han står cirka... han står der, det skal jeg sgu da også passe på med. Jeg tror ikke, han stod så langt til siden. Og det ser ikke ud, som om de engager med hinanden. Men vi skal alle sammen ind af. Vi skal alle sammen ind af i hvert fald, for at ramme cirklen 19 tilbage. Jeg har en Just Juice. Jeg har Medkit. Lad os prøve at spille den lidt langsomt her. Se om vi kan få en god placering. Alright. Hvad så? Så medaljenspillerne, de lod hinanden være. Han sidder stadigvæk på taget over i fencing, ham der. Har ikke rocket sig ud af flækken. Okay. Vi rotater rundt om. Masser af loot her. Men vi har en Gears og 3 medkits. Jeg tænker ikke, det er nødvendigt at begynde at pille ved noget. Vi har kun to våben også, fordi vi har så meget healing og utility.
Så... ja. Jeg rotater bare lidt rundt her. Det er et one kill game, men det føles alligevel som et semi-intense game. Er ikke rigtigt? Og så begynder vi langsomt at rykke ind her på ydersiden. Ja, de to medaljenspillere kommer til at pøle ud i vandet. That's tough. Farligt sted. De kommer til at pøle lige her. Jeg kunne godt finde på faktisk at blande mig lidt. Så langt har jeg jo heller ikke derhen. Men min grappler kan jeg ret hurtigt reposition. Det var jeg bare faktisk her. Kæft, der er mange chok. Ja. De pøler her et sted. Er det oppe på øen, de er gået til den, eller hvad sker der? Jeg vil rigtig gerne blande mig her. Det kunne være et vanvittigt third party kill for det her. Der er rift over til at få mig væk igen. Jeg tager lidt fall damage her. Så er det enten eller nu, Johnny. Nu er du engaged. Åh, han tog en rift. De fighter... Åh, det er oppe på øen. Den ene er død. Hvad tænker vi? Er det worth it? Er det worth it at gå ind her? 15 tilbage. Der er en, der lander der. Der er en til, der lander. De er i hvert fald to. De fighter mod hinanden. Jeg har lyst til at gå ind og blande mig. Er det det smarteste? Han er low, han shield recharger. Åh, han hopper ned. Den havde jeg ikke lige set komme. Han hopper ind og tager en rift. Jeg tror godt, han kunne være slidt ham der. Vi holder os ligesom tilskuer indtil videre. Kan vi spot ham, duden, der var low? Som tog, ja, han tog helt sikkert rift for at komme væk. Eller hvad? Eller bare for reposition fighter han videre. Åh, han er der. Lad os prøve at se, om det her det rent faktisk kunne være et kill. Man ved aldrig. Han lander meget sussed, ham her. Ude midt i alting. Nøj! 1 HP! Han har en legendary frenzy. 1 HP, man. Han var ikke specielt slidt. Igen, jeg har ikke fået de der nemme kills i dag. Det har jeg bare ikke. Det var ikke fordi han var one shot, da han slap væk ham der overhovedet. Kun en elim, men alligevel 7% finere. Røst det er der, Johnny. Røst det er der, Johnny. Jesus. Det sker jo, det sker jo, det sker jo. Lidt skuffet over, det var et one elim game. Og så, ja. Men jeg kiggede efter den. Hey, jeg kiggede efter den. Det synes jeg også kræver en eller anden form for kredit. Jeg kiggede sgu efter den. Jeg kunne også bare have ladet dem alle sammen være, men jeg stormede dem jo faktisk i stedet. Synes jeg også kan et eller andet. Okay, lidt op bakke her. Jeg vil dog sige, at du bruger rigtig mange skud, buddy. Wow. Okay, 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 okay. Kom nu. Kom nu lidt, Johnny. Okay, okay, okay. Okay. Lad os se, hvad det kan her. Der er en pistol her. Det er det eneste, jeg har godt med. Oh, men det er mere, hvad han har imens. Er det godt lavet? Er det godt lavet? Er det godt lavet? Er det godt lavet? Altid. Er det godt lavet? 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 Er det fint lavet? Er det godt lavet? Er det godt lavet? Ja. Er det godt lavet? Er det fint lavet? Ja, det er godt lavet. Ja, helt sikkert. Er det godt lavet? Ja, helt sikkert. Er det godt lavet? Ja. Det er fandme godt lavet. Helt sikkert. What the f... Nu kommer der simpelthen også en flyvende ned i hovedet af mig her. Får jeg en raket i hovedet nu? Okay. Okay. Kom så, man. Okay, lidt pres. Hvad... Okay. Yo, jeg har en oven på mig. Han hopper ned. Tror jeg. Sygt.
Så vi har også en derovre. Nice. Jeg ved, hvem har outplayed ham der. Kan jeg få lov til at tage den der, eller? Okay. Jeg er ret sikker på, at der er flere, hvor de kommer fra. Nice. Spændende sager. Ikke lige det, jeg vil have. Den der kuglerne er fine. Medkit. Alright. Åh, der var shield. Okay. Træt af, jeg ikke får samlet det shield derop, men alright. Træt af, jeg ikke får samlet det shield op. Træt af det. Hvor er den henne? Åh. Jeg synes, han kom efter mig, ham der, så han sådan er lige om hjørnet. Wow! Hvad fanden skal... Ej, det mener du ikke. Spil, kom nu. Det er træls, det der. Kæft, jeg spiller med mig, de fulde sekunder her. Jeg er overhovedet ikke i dækning her. Fra nogen side. Jeg tænker, jeg smider shockwaven faktisk. Så der er gang i den her. Skulle man vende tilbage til Ruined nu, når man har full shield? Det kunne man også. Vi ser, hvad der sker. Det kunne man også, det kunne man også, det kunne man også. Man kunne lige bruge bilen som skjold, måske. Hvad så? Der er en. Ah, så tager han selv sin egen bil. Okay, fair nok. Næsten alle mine kugler på det der. Det var egentlig ikke meningen. Jeg har jo faktisk ikke særlig mange. Så det var overhovedet ikke meningen. Okay, der blev snipet derovre nu. Åh, snipet igen. Ja tak. Og det lige her. Jeg kunne godt third party ham her. Det kunne være lidt ulækkert. Åh. Men jeg heller ikke, har jeg heller ikke lyst til at være en del af det. Jeg skal i hvert fald ikke dø. Jeg er bange for, at han fik high grounden heroppe, hvis han kørte bilen samme sted hen, som jeg gjorde. Jeg synes, jeg hørte ham. Kør this away. Lad os prøve at se, om vi kan overleve det her. Okay, det kan vi. Bullets, nice. Er han stadigvæk hen ved stenen, eller hvad fanden skulle det have forestillet? Eller mega nederen, at de ikke tager den der fight til dørs. At de giver op på hinanden. Virkelig irriterende. Det er svært at third party folk, når de ikke tør at slås mod hinanden. Ikke et eneste nem kill har jeg fået. Nej, han er væk. Han er løbet. Hvis jeg var ham, så ville jeg rotate den her vej. Og bruge heal op igen. Det kan også godt være, at han gør. Han bare står og gemmer sig inde i huset et eller andet sted. Alright. Skal vi lige gå herhen, før vi går fencing? Åh, der var han jo. Han hopper derhen. Fair nok. Ja. Okay. Han er rimelig mad. Det må man give ham. Nu kan vi så blive pancaked lidt her. Wow.
Jeg hader det ikke. Problemet er bare at blive snipet bagfra. Det hader jeg. Ah, okay. Ah, det er godt lavet. Hammer pumpen, den får mig. Okay, GG. GG, godt spil. Nice bouncer, han lige får hen på mig. Jeg får lavet en del skade, men jeg får kun 1 LM, ikke? Jeg tror ikke, jeg får minus. Plus 6. Og jeg fik 2. Jeg husker faktisk kun det som 1. Men jeg fik lavet en del skade også. Så alright. Vi smyger os op her med kæft i hårdt. Alright, det gik jo sådan set fint nok sidst, vi var her. Jeg lander lige oven i hovedet derinde her. Åh, jeg er ikke så meget for det våben her. Jeg er ikke så god med det. Det skader også bare så lidt på den her afstand her. Det er jo ingenting. 13, mand. Hvad skal jeg bruge det til? Puller en shotgun her. Fint nok. Hvis jeg kan få noget at skifte til den. Hvor fanden er han? Får lige lov til at recharge min shield. Altså, jeg har jo ikke lyst til at skal tage den fight her. På den her distance her. Fordi hans... Hans våben slår lidt hårdt midtgør. Nice. Det var den LM, vi skulle have. For ligesom at tage så lidt minus rating som muligt. Ham blev slagtet. Han ramte mig nærmest, ikke? Good shit. Og så kan vi lige gå herhen og købe det sidste shield. Og så har vi egentlig en rimelig god start. Rimelig god start der. Nice! Dropper han egentlig også et eller andet? Jeg synes altid, de dropper et eller andet, de her dudes. Hvis man sådan snakker med dem. Åh, flere minis. Jeg skal virkelig have opdateret mine våben her, de er ikke så gode. Og det er en big, han giver. Okay. Hun, hende, ham. Okay, lad os lige se, om vi ikke vi kan få lidt bedre webs at løbe med her. Men god start. Det er lækkerier, Åh, bounce, nade. Kom så. En grøn pump, det er da en opgradering. Det er da en opgradering. Skulle man tage bounce nadesene, så vi kan hoppe ind i hovedet af folk med pumpen? Det kunne man godt. Det ville jeg absolut ikke have. Jeg synes, det faktisk ville være et rimelig content play. Bare men for helvede! De her kister, mand! Hvad fanden? Er det her, eller hvad? Det er her. Jamen for helvede, mand. Den mest besværlige kist i mands minde, det er den her. Fik da det mindst en update. Eller en upgrade hedder det. Jeg blev skudt. Eller hvad? Jeg vil altså stadig gerne have nogle bedre webs med. Vi får flere minis der. Ja. Lidt flere bullets her. Jeg bruger faktisk automaterne pænt meget, så jeg tænker, det er godt nok lige at få det her med. Okay, jamen godt nok. Er det en bæk, der står der? Som jeg fuldstændig overset. Nej, det var det ikke. En LM, 47 tilbage. Vi har ikke verdens mest flashy loadout, men det virker. Det virker. Jeg tænker simpelthen, at jeg bare vader ind i fencing og ser, hvad der sker. Han har dræbt bossen. Taget medaljongen og hele pisset. Men er han i fight med andre? Det ser ikke sådan ud på kortet. Det ser ud som om han bare hygger, der er ingen sådan skud eller noget. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad der er gået forud for, at jeg kom. Men indtil videre lyder det sådan rimelig easy. Er der simpelthen ingen her? Du har bare... Udover dig? Han er der i hvert fald. Ved træet. Eller... Måske det er ham, det ved jeg ikke. Der løber i hvert fald en her. Prøv lige at danne mig et overblik. Løb der ikke en lige her ved træet? Jeg er ret sikker på, det gjorde. Whatever. Det er et risky sted at begynde at gå ind. Især hvis der ikke... hvis ikke jeg kan third party nogle af dem, hvis de bare sådan gogger rundt. Og hygger herinde. Så heller at jeg er lidt slidt, ikke? Og er på hinanden. Det er sådan, jeg altid dør.
Så han løber... Åh! Oh. Der blev skudt der i hvert fald. Der blev der skudt. Men var det bare en NPC? Lad os lige prøve at køre over. Vi turner lige round her. Vi cruiser lige rundt. Searching the perimeter, som politiet siger. Kunne vi fange nogle boys i fight? Det ville være fantastisk. Åh, flere skud. Der er en, der tager en bil her væk. Der står en oppe der. Det er NPC'er, der skyder på ham. Okay, så det her det er medaljen. Der er en, der jagter medaljen-playeren, og nu går der Gran Turismo i den. Nu går der Gran Turismo i den. Han sidder inde i hans bil nu. Det der, det er rimelig sindssygt. Okay. Jeg har da sjældent set nogen bruge de der bounce pass så godt. Hold da op, han fløj af helvede til. Det er fandme svært at gøre noget som helst ved dig. Du bliver bare ved med at bounce hele kortet rundt, mand. Jeg kan ikke se ham. Jamen please, kan I ikke bare være lidt slidt? Hvorfor er du fuld? Har du ikke lige haft en dude ind i bilen hos dig? Har du ikke lige haft en, der chaser dig ind i bilen? Har han slet ikke ramt dig? Så er han selvfølgelig fuld HP, mand. Åh, jeg rammer ham overhovedet ikke i luften. Det er også skidt. Heldigvis så fik vi den LM der. Det var satme vigtigt. Lige tabt et spil. Fået minus 4 eller sådan noget. Rigtig lorte game. Så her er vi igen. Jeg lander bare så latterligt sent. Og det ved han. Og han er på min røv allerede. He's on my ass, man. Ikke lige det, jeg havde håbet på. Vi er nok også nødt til bare lige at relocate, fordi vi får sgu ikke noget af det her. Alright. Så hvad var det? Sådan en lock-on pistol, vi fik, og hvad var det andet? Åh, oh, det er da en Vespis. En Vespis! Mixtape 252. Alright. Ja, så jeg har som sagt lige tabt en. Det var ikke så godt. Jeg gider ikke engang vise gamet, fordi det var bare sådan en land og get destroyed. Inden jeg kunne nok gøre noget. Alright. Skal vi gå train station herovre, efter vi lige har forhåbentlig fået et eller andet, vi kan bruge til noget. Let's go. Okay, bedre. Bedre i det mindste. Åh, vil du ikke nok være sød at køre? Okay. Boom. Jeg bliver godt nok givet den gas hernede. Det kan jeg godt lide. Går bare efter den. Hvorfor ikke? Ja. Det var det første easy kill, jeg har fået hele dagen. Er det ikke vildt at tænke på? Det var det første. The first of its kind. Pretty crazy at tænke på. Men endelig så lykkedes det. Okay, var der ikke en shotgun her, eller hvad? No. Okay, sygt nok. Her, eller hvad? Det var bare ren instinkt, det der. Det var sådan lidt... Jeg havde ingen idé om, hvor helvede han var ham der. Det var bare ren instinkt. Okay. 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 Alright, det var to. Det var to styks. Jeg hader det, ikke? Det var to styk. To hurtige lems. Det er vildt så meget, en god landing gør. Altså, det kan bare... gøre en verden til forskel. Lad os over, vi skal over blandt os. Hvorhenne? Han sidder healer. Åh! Oh! Verdens ondeste shotgun hit. Ej, jeg missede. Det var sejren. Åh! Oh! Hvordan er jeg i live? Hvordan er jeg i live? Jeg har 2 HP. Wow. Jeg vidste bare, at det der, det, den smed jeg væk, dengang jeg brændte det der. Altså, hans første pumpskud var bare sådan...
Så havde jeg bare ikke mere at byde på. Så er jeg bare død nærmest. Hold kæft, det gjorde ondt. Jeg så på, at jeg ikke blev snipet her. Det var sindssygt, det der. Det var tre LM's, det der. Det var tre LM's. Hvad sker der for det? Det giver noget rating, det her. Det har vi fandme også haft brug for. Jeg har lige forladt det her lort her. Alright. Thunderburst undervurderet. Okay, og der var nogen, der fightede den her retning. Lad os da bare kigge. Så var det nede ved tanken, eller hvad? Jeg synes, der var nogen, der fightede den her retning. Okay. Det tæller vel også bare det der med, at man har givet folk lidt damage, gør det ikke det? Jeg skal lige pisse territoriet lidt af. Han recharger bare igen. De der 24 der, det var sgu ikke noget, der gjorde alverden, men hey, det tæller vel også. Flere minis, udmærket. Lidt flere skud. Skal vi rotate mod det værste sted på kloden, og det bedste sted på kloden, som er fencing? Sygt nok. Sygt nok. Jamen, vi får da nogle upgrades her. Er du sindssyg, mand. Okay, stilet nok. Vild upgrade, vi lige ruller her. Ej, det var en sindssyg fight, den der. Jeg fatter ikke, hvordan jeg overlevede den. Det er galt, jeg kan godt bruge nogle shotgunskud. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan... vi kan finde en eller anden dude. Vi ved i hvert fald, der var en, der hoppede i vandet her. Som måske stadigvæk er herinde og loot. Hernede. Er vi flabbet nok til at... Hold da op. Hvad fanden skal der her? Altså, jeg vil hellere have den her en bounce-granater. Er vi flabbet nok til at prøve at indtage fencing nu, når vi er i gang? Det er et godt game, vi har gang i jo. Er vi flabbet nok til at gå på den her, eller hvad? Åh. Hvad er det? Hvad sker der her? Ej, hvor er det? Nej, der var to! Der var to spillere! Tre! To spillere! De samarbejder. Nej, gør de? Kan jeg... Må jeg ikke spectate? Samarbejder de helt seriøst, de her bonghoveder? Nej, det er fandme hans bot! Det er hans bot, mand. Så vi dør relativt tidligt, men vi får alligevel 4%, fordi vi fik 3 LM's. Ikke dårligt. Ladies and gentlemen, jeg struggler lidt med at climb, men jeg giver ikke op. Vi skal i hvert fald op i næste rank. Tak fordi I har set videoen. Husk at like. Brug min support og creator code, Johnny G, og vi ses.